Hello, hej. Yes, API 3 har jeg sat noget mic på. Jeg håber, jeg er godt nok. Hello, API 3, hvor vi skal hente data fra et API i JSON-format og bruge i noget HTML. Det bliver lidt spændende. Læringsmålet for i dag, det er, at I skal kunne anvende centrale værktøjer og data til optimering af digital medieproduktion. Og der er ikke noget, I skulle have læst i dag, så det er fint. Vi skal simpelthen i gang. Der skal kodes noget. Vi laver et API-kald til Wikipedia og får hævet nogle resultater ud. Men gå på Canvas og hent den zip-fil, der hører til lektionen, og pak den ud. Og så skal I åbne index.html i en browser. Og så skal I selvfølgelig åbne Visual Studio Code, og så åbne den folder, der er pakket ud. Og så skal I åbne script.js-filen i Visual Studio Code editoren. Pause videoen og gør det. Okay, I skulle gerne have åbnet folderen i Visual Studio Code og script-filen i editor. Hvis I har index.html åbent i editor også, så kan I skifte mellem dem og så finde de ting, der er brug for at finde der. Index.html er bygget op, som det plejer at være. Doctype deklaration, HTML, start-slut, hat, start-slut, definition af karaktersæt, UTF-8, entitle, set viewport for responsiveness, og vi har noget normalize CSS, style, og vi har script.js, som vi peger på. Så har vi noget HTML hernede, body, main, og i main der har vi to ting. Vi har div search tool og vi har div search output. Search tool, det er en blok, hvor at vi har et input felt, search input, og det er typen search. Og så har vi en knap, der har ID search button, som vi så skal bruge til at trykke på, når det er, vi skal søge på noget. Så er der en drop down. Hernede en selector med ID'et results amount selector, der har nogle værdier 5, 10, 25, 50, 100. Yes. Og ja, nedenunder der har vi search output, som har ID search output. Så der har vi en ID search spinner med et billede, som vi skal vise, når vi er i gang med at søge. Jeg kan lige prøve at se, hvordan den her side ser ud i browseren. Sådan. Og vi har den her. Og ja, der er input, og der er en knap til at trykke på, og der er noget valg her. Hvis vi kigger i HTML'en, så kan vi se, at der er nede i main, der er search output. Og hvis vi kigger i den, så er der en, der hedder search spinner, som har display none på sig. Og det har den for at skjule den, når vi ikke har brug for at vise spinneren. Jeg kan lige prøve at fjerne den display none, så I kan se. Ideen det er så, at man viser den her, når nu at vi er i gang med at søge, sådan at brugerne ved, at der kommer noget lige om lidt. Okay. Lad os komme tilbage hertil. Så det er HTML'en. Hvis vi går i script, så skal vi have besluttet os for, hvor mange forskellige søgeresultater vi gerne vil vise på siden, når vi har søgt. Så lad os lave en variabel, der hedder show item amount. Den sætter vi til at være 5. Så det er vores udgangspunkt, det er, at det er 5. Dernæst så laver vi en funktion, der hedder initSearchTool, som
går ind og binder eventlisteners til, til de her ting, der er herinde, altså til inputfeltet. Der skal vi se, når man taster, og man trykker enter, fordi hvis man gør det, så skal vi lave en søgning. Og søgeknappen, hvis man klikker på den, eller trykker enter på den, eller man klikker på den, så skal man også lave en søgning. Og hvis man skifter rundt her, så skal man også lave en søgning. Så de events, dem skal vi have bundet på de her tre forskellige elementer. Og det gør vi i funktionen init search tool. Så den laver vi lige først. Init search tool. Og ideen det er, at nu kalder jeg den bare her, inden den er lavet. Så nu kan vi bygge den her bagefter. Function init search tool. Og jamen det første vi skal gøre, det er, at vi skal finde den her søgeknap, der er her i. Selve knappen, man kan trykke på, den har ID search button, så det bruger vi bare til at finde den på. Så vi bruger vores document, som jo er det dokument, vi har gang i HTML-dokumentet. .query select, query selector. Den vil give os mulighed for at finde elementer her i, og vi finder det element, der har. Vi finder det ligesom vi gør med CSS, med CSS selector. Så vi tager hashtag search button, det vil være ID'et search button herovre. Og det vi gør nu, det er, at vi tilføjer en eventliste på den. Så vi siger, at hvis det her event det sker, jamen, så gør vi noget bestemt. Og det event, vi lytter på, det er et klik. Så det skriver vi herinde. Klik, komma, og så laver vi en function. Hvor at vi så bestemmer, hvad der så skal ske, når der bliver klikket på den. Og jamen, når det er submit-knappen, så skal vi bare have den til at, lave en søgning. Så vi siger do search, og det er så en funktion, som vi skriver bagefter os. Når man laver de her funktioner inde i sådan noget som add event listener, og vi har en funktion bagefter, der hedder do search, så kan man rent faktisk skrive det her kortere. Vi laver lige do search hernede, sådan at vi har en funktion, der rent faktisk findes. Ellers så får vi en fejl, når det er, at vi prøver at kalde på den. Hvis nu vi siger console log her. Console log. Do search. Så skulle den gerne skrive do search i konsollen hver gang, at den bliver kaldt. Så lad os lige se, om det her det virker først. Jeg genloader siden. Det var, når jeg klikkede på knappen, at den skulle do search. Og det gør den. Det er fint. Nu sagde jeg, at man kan skrive det her på en anden måde. Fordi her er der en funktion. Og her er der en funktion. Så vi kan teknisk set gør sådan her, at vi skifter alt det der ud med do search. Det her, det vil gøre fuldstændig det samme. Men fordi at vi skal skrive tre af de her funktioner, eller de her query selectors, som går ind og sætter nogle funktioner på eventlisteners, så vil jeg gerne lave det ens, så det er nemmere for jer at overskue. Men vi kan lige prøve at se her, om det her det rent faktisk virker. Do search. Det gør den. Når jeg klikker, så tæller den op hernede. Så den fungerer stadigvæk. Jeg undurer lige det her, så vi har det som som funktion heroppe i stedet for. Godt. Det var selve søgeknappen. Så har vi input, hvor man skal kunne taste. Her, der skal man kunne taste, og når man trykker enter, så skal den søge. Så vi skal først og fremmest have fat i, når man taster, og det gør vi ved at finde elementet først. Document, query selector, og så kan jeg simpelthen ikke huske, hvad den hedder nu, så vi går lige over og finder den. Der, input type lige search, id lige search input. Det er vores inputs id. Så hashtag search input, så laver vi en ny eventlistener på den. Den eventlistener, vi bruger her, det er ikke klik, fordi vi skal lytte efter taster. Og man kan bruge on key down og key up. Og vi vælger key up, fordi det er når man slipper enter tasten, jeg skal til. Så vi siger key up. Og nu er det jo ikke alle knapper, man skal kunne trykke på, for den begynder at søge. Vi vil gerne have det bare enter-tasten, og hvordan finder vi ud af det? Noget vi kan gøre, det er, at vi kan bruge event-objektet
der kommer ud af at lave en addEventListener. Så hvis vi lægger det i funktionen her som en parameter, vi skriver bare events, så har vi automatisk fået oprettet et eventobjekt, som vi kan bruge til noget. Hvis jeg laver en console log med event her, så kan vi se, hvad der kommer ud af, at jeg trykker på en tast i inputfeltet. Trykker A. Kan vi se. Nu står der keyboard event. Key A, key code, key A, location 0 og så videre. Det er fint. Hvis jeg holder kontrol ned og trykker A, så tror jeg, der kommer til at stå noget. Nej, så gør den ikke noget lige nu. Og så vil den markere det hele. Dårlig eksempel. Shift A. Så kan vi se, så står der, jamen der er blevet trykket key A, og der er trykket shift, og det er shift left key, jeg har brugt. Men det vi har brug for, det er, at vi har faktisk brug for at lytte efter et enter-tast. Hvis nu jeg har trykket A, og jeg folder den ud, så kan vi se, så er der hernede noget, der står keycode 65. Sådan en nøgle har enter-tasten også. Nu fjerner jeg lige det her. Sådan. Og så klikker jeg her, og så trykker jeg enter. Så ser vi lige, hvad der står her. Keycode 13. Det betyder, at jeg kan søge efter keycode 13 i vores event. Og hvis det er tilfældet, så er det enter, der er blevet tastet. Så lad os lige prøve at sige, lad os lige prøve at output event keycode i stedet for. Lad os lige prøve det. Se, hvad der så sker, når jeg trykker A, 65, B, 66, C, 67, D, 68, enter, 13. Fint. Så nu kan vi spørge om event keycode, om den er lige med 13, når man trykker. Så vi laver lige det her om til en F. F, event keycode, er lige med 13. Så ved vi, så er der tastet enter nu. Så det kan vi bruge til noget. Det vi gør, det er, at vi simpelthen bare kalder do search. Så lad os prøve at se. Den sætter vi ind her. Så nu vil der, når jeg trykker enter herude, så vil den lave en do search. Når jeg taster alt muligt andet, så skal den ikke gøre det. Men lige så snart jeg trykker enter, det gør jeg nu, så skriver den do search ned i konsollen. Så der kan man binde det event til alle mulige forskellige taster, men det er nok smartest, det er enter. Fint. Næste trin, det er, at vi skal jo have gang i, at den også laver en do search, når man skifter her i vores dropdown. Så lad os finde den. Den hedder Result Amount Selector. Lad os lige prøve at se i her. Det er den her. Result Amount Selector. Vi ser den anden, den hedder næsten det samme. Den hedder Result Amount Selector Tool. Og ikke Result Amount Selector. Så vi tager Result Amount Selector. Den kopierer jeg lige her. Og så kan jeg lave finde den frem i dokumentet. Document. Query. Selector. Hashtag. Fordi det er et ID. Result Amount Selector. Og vi laver selvfølgelig en eventlistener på den også. Og eventlisteneren i det her tilfælde, det er ikke et klik, det er ikke et keyop, det er når den skifter. Og den hedder simpelthen bare den hedder bare change. Så der kan vi sige change på den. Og der skal vi selvfølgelig også kalde en funktion. Godt. Og det vi gerne vil nu, det er, at vi vil jo sådan set gerne skifte værdien i show item amount. Fordi det skal være noget andet end 5 nu. Den skal vise noget andet end 5. Den skal vise værdien af det, der er valgt i dropdownen. Og hvordan finder vi ud af, hvad der er valgt? Lad os lige prøve at se. Hvis nu vi laver en console log på this. This er automatisk, når det er inden for en eventlistener, så er det automatisk det objekt, der er sket et event med. Det betyder, at det vil være dropdownen, der pludselig dukker op i vores this-objekt. Lad os se, om det er tilfældet herude. Så hvis jeg skifter den her, bum, så står der noget hernede i konsollen, så står der select ID osv. Så det er hele objektet, vi har taget ud. Vi har brug for værdierne herinde, og der kan vi bruge keywordet value til det. Så lad os lige prøve at se. Hvis nu jeg skriver this.value herinde i stedet for,
Og jeg klikker rundt. Bum. Så kommer de forskellige værdier, når nu at jeg skifter rundt i den. Og det er ligegyldigt, hvordan jeg skifter rundt i den. Så finder vi frem til, hvad for en værdi, der står derinde. Og det vi mangler nu, det er sådan set bare at sige, at jamen, show item amount, den skal være lige med den værdi. Det kan jeg sådan set gøre sådan her. Show item amount er lige med this value. Så er show item amount skiftet, og vi kan lave vores søgning bagefter. Så vi siger bare do search igen. Så i de her tre tilfælde, der er første tilfælde, der vender den, altså der er det bare, at man klikker på søg-knappen, så laver den en do search. Hvis man er i search input feltet og trykker enter, så laver den en do search. Hvis man er i result amount selector og skifter på den, så tilføjer den, laver den en ny værdi i show item amount og laver en do search. Så vi er rimelig godt på vej her. Det vi kunne gøre hernede, det var faktisk, at vi lige kunne bede den om at fortælle, hvor mange items vi søger på. Så hvis vi laver en do search, og så herinde jeg laver $tegn show item amount, så burde den faktisk skrive do search, og så med det item amount, som vi har valgt nu. Lad os prøve at se. Do search 5, do search 50, do search 100, do search 25, altid os. Og det gør den også her. Yes, det er 25 hver gang, fordi den er ikke skiftet. Speed set. Godt. Hvis I pauser videoen og taster det her ind nu, og husker at kontrollere, at det virker. Hvis det ikke virker, så kig i konsollen i jeres browser. Find ud af, hvad melder den af fejl. Find den linje, hvor fejlen den står, at den er i, og så se, om der er noget, der I kan kigge efter. Det kan være, at man har glemt at skrive function, det kan være, at man kommer til at skrive komma i stedet for punktum og sådan nogle ting, så prøv at se, om I kan finde fejlen. Og ellers så kig koden godt efter igen. Okay, vi hopper videre. Do search hernede. Der skal vi i første omgang have fat i den tekst, man søger på. Og den trækker vi ud af search input. Det her felt her. Så du er down, nu kopierer jeg lige det her. Det vi har brug for, det er faktisk noget af det der. Og vi laver en ny konstant, der hedder search term, som vi sætter til at være lige med det her. Og så sætter vi den til at være lige med værdien af det. Value. Godt. Og så laver vi lige en console log det her. Yes. Og så kan vi prøve at se, hvad der står i konsollen, når man så laver en søgning. Jeg skriver et eller andet her. Test. Så skriver den test hernede. Fint. Hvis nu jeg sætter en masse mellemrum inden, og en masse mellemrum efter, at jeg søger, så kan I godt se, så kommer det til at være lidt noget underligt, noget den søger efter. Så jeg kunne godt tænke mig at fjerne alle de mellemrum, der er før og efter. Det gør sådan set ikke noget, hvis der er mellemrum indimellem. Så dem vil jeg gerne beholde. Så det dem, der er før og efter, dem vil jeg gerne af med. Og der har vi heldigvis en metode til det, til strengmanipulation i JavaScript, der hedder trim. Så den kan vi sætte her efter value heroppe, .trim. Og så vil I se, at den æder alle de mellemrum, jeg måtte sætte før og efter. Hvis jeg markerer det hernede. Så det er jo sådan set meget fint. Så kunne jeg godt tænke mig, at den så lige rydder op heroppe også bagefter. Og det kan vi gøre ved, at vi simpelthen bare erstatter det indhold, der er deroppe med den trimmede version. Så det tror jeg lige, vi gør. Så siger vi lige this show item amount. Det er ikke dernede, ja. Her, godt. Den her search input. Den sætter vi simpelthen til at være lige med search term. Så må vi lige se, om det virker. Jeg reloader.
Mellemrum, mellemrum, mellemrum. Noget, noget, noget. Noget, noget, noget. Mellemrum, mellemrum, mellemrum. Enter. Yes. Den skræller alle vores mellemrum af herop. Og vores search term, det ser også fint ud. Det er fint. Så langt, så godt. Så nu har vi tjekket, at der ikke er... Nu har vi fået en værdi ind, search term, og vi har trimmet search term, sådan at, der ikke er nogen ekstra mellemrum rundt omkring. Så mangler vi at spørge efter en ting, fordi vi gider sådan set ikke søge, hvis man ikke har skrevet noget deroppe. Fordi man kan jo godt bare trykke enter, uden at have skrevet noget. Så vi spørger efter, om strengen er tom. Så hvis search term er lige med en tom streng, undskyld, ikke er lige med en tom streng, så gider vi gøre noget, ellers så gider vi ikke gøre noget. Så hvis search term er forskellig fra en tom streng, altså der rent faktisk står noget deri, så vil vi gerne gå i gang med at søge. Det første vi gør, det er, at vi skal have tændt for den her spinner, jeg viste jer, som gør, at man kan se, at der er, at der sker noget. Så vi bruger en funktion, vi ikke har skrevet nu, som vi kalder setSpinner. Og den funktion, den skal fungere på den måde, at hvis jeg skriver true, så tænder den for spinneren. Hvis jeg skriver false, så skal den slukke for den. Så lige nu, der skriver vi bare setSpinner true. Så kan vi lige, jeg laver lige en funktion til den her nede, function setSpinner. Og den skal tage imod isActive, kalder jeg den parameter, fordi så ved jeg, hvad det betyder, når jeg skriver noget lige om lidt. Og vi fylder ikke noget i endnu. Så første del, det er at sætte spinner til true, så nu skal vi til at søge efter noget nyt. Det næste, vi skal gøre, det er, hvis nu jeg allerede har søgt en gang, så skal jeg rydde alle resultaterne. Hele resultatet, den skal jeg lige have tømt. Så jeg laver en funktion, der hedder results clear, som jeg kalder nu, og laver senere. Vi kan lige gå ned og lave den her noget. Sådan i orden af, at vi altid skal have de funktioner, som vi kalder på. Sådan der. Så nu har vi sat spinner results clear. Det er fint. Og så skal vi søge. Og det, der kan vi lave en funktion, der hedder getDataWiki. Meget af det, vi lavede her forleden. Og det, vi skal søge på, det er search term. Så det er det ord, vi sådan skal have den funktion til at kigge efter. Så lad os endelig få det med herned. Jeg får lavet en funktion til den også. Godt. Så har vi ligesom de her ting på plads. Yes, og det betyder så, at vi skulle gerne kunne køre vores kode nu og trykke på søge knappen, og så skal den helst ikke melde fejl. Hvis den gør det, så skal vi finde ud af, hvor fejlen det er. Så jeg går lige over og kigger. For at reloade siden, trykker på søg, og den melder ikke fejl. Og den søger selvfølgelig heller ikke en tødel lige nu, fordi der ikke står noget der, men jeg prøver lige at skrive noget. Sådan. Den melder stadigvæk ikke fejl. Fint. Så langt, så godt. I er velkomne til at taste det her ind. Pause videoen og taste det ind. Og køre videre, når I er klar. Alright, lad os få styr på setSpinner. Vi vil gerne have den til at gå i gang, når det er, at når man beder den om det. Og nu har jeg givet den her parameter, der hedder isActive, og som I kan se, så har det jo ikke ret meget med true at gøre. Men det betyder, at isActive er en ny variabel, jeg laver, som bliver en boolean, det vil sige, at den bliver sand eller falsk, alt efter hvad vi putter i den. Og hvis den er sand, hvis isActive er sand, jamen så betyder det, at så skal vi tænde for den her spinner, så skal vi vise den. Så det første vi gør, det er at spørge på isActive, fordi hvis isActive er sand, så skal vi gøre noget, der tænder for den. If isActive kan vi bare nøjes med at skrive. Det er fuldstændig det samme som at skrive isActive lige med true, fordi det er bare sådan en if-sætning, at de fungerer. Så det behøver vi ikke at gøre, så vi skriver if isActive. Så vil vi gerne tænde for spinneren. Og nu skal vi lige have fundet den her spinner først, så jeg laver altså lige en variabel, der hedder spinner, som jeg sætter til at være lige med det element, som spinneren er i, eller det vi skal have vist og skjult.
Så document, query, selector og den hedder search spinner. Den var lige der. Tak, style CSS. Godt. Så nu betyder det, at variablen spinner, det er selve elementet, som er blevet fundet på ID'et search spinner. Og hvis is active er true, så skal vi have tændt for den her. Så vi skal have tilføjet klassen active til den class attribut, der er på ID'et eller på elementet med search spinner. Så vi vil gerne have den her, der skal helst stå class lige active, når nu det er, at den her kode den kører. Det gør vi via JavaScript og ikke via HTML. Så vi finder elementet spinner. Så siger vi classList. Og deri der siger vi, at vi skal tilføje en klasse. Og den klasse, vi skal tilføje, den hedder Active. Fint. Hvis nu isActive er falsk, så skal vi have den til at gøre noget andet. Så der kan vi køre en else på den. Så det er jo så modsætningen. Hvis den er falsk, så skal vi have den til at slukke for den. Spinner, classList, remove, så skal vi have den til at fjerne Active. Væk med Active-klassen. Active-klassen, den fjerner den der display none, der ligger på elementet normalt. Okay, det her det burde være nok til at spinneren den rent faktisk tænder, når det er, at vi giver os til at søge. Lad os prøve at se. Det gjorde den ikke. Det er fordi, vi ikke har skrevet noget. Sådan der. Godt. Det er så fint. Hvis vi kigger på elements, så kan vi se, at der står class active dernede. Jeg reloader lige siden. Når siden den er loadet, så kan I se, div id search spinner, der står ikke noget. Hvis jeg giver mig til at skrive noget, søger, så kommer class active på. Og det betyder så, at den bliver vist. Så vi kan rent faktisk prøve at sige, jamen hvad nu hvis document query selector spinner, hvad var det den hed? Den hed search spinner. Search spinner. Og så kan vi sige class list og remove og active. Så jeg gør det rigtigt her. Enter. Sådan. Så har den fjernet. I kan se, class-attributen er der stadigvæk, men den har bare fjernet det sidste element fra den. Så på den måde, så kan man også teste lidt. Jeg tror nok, man ikke kan kopiere en linje. Kan man ikke det? Nej, det kan man ikke. Nå, never mind. Godt. Det, I skal have ud af det her i hvert fald lige nu, det er, at hvis I loader siden og skriver et eller andet, søger på det, så skal der gerne dukke en spin op. Så pause bare videoen og få det her tastet ind indtil videre. Godt, så skal vi videre. Næste punkt på dagsordenen, det er results clear. Og det er her, hvor vi skal tømme det her felt hernede. Search result. Det vi gør, det er, at vi laver en inner HTML på den her, på det her ID, og så siger det lige med en tom streng. Så vil den fjerne alt, der står derinde. Det er simpelthen for, at vi rydder listen med fundne ting næste gang, vi søger. Så lad os prøve at gøre det her. Og det er meget enkelt. Vi laver igen en document query select, hvor vi spørger efter ID search result. Og der siger vi bare, inner HTML skal være lige med en tom streng. Sådan. Så rydder den simpelthen det felt. Og lige nu der kan vi jo ikke se, at den gør noget, fordi der er ikke noget at rydde. Så vi kan lige prøve at teste det, hvis når jeg skriver noget her i search result. Test i search result. Så står der test i search result nu. Hvis jeg skriver et eller andet og trykker enter, så er det væk. Så det fungerer. Den test kan I også godt selv lave, hvis I vil.
Men I skal i hvert fald have skrevet funktionen ind, som den er her. Og test den. Og pause bare gør det nu. Godt. Så kommer vi til noget der lidt længere, men som vi prøvede sidste gang, vi arbejdede med API'er. Og det er, at nu skal vi have lavet den her GetDataWiki, som spørger på en search term fra Wikipedia. Og vi starter med at lave en variabel, der er et XML HTTP request, ligesom sidste gang. Og vi kalder den XHTTP, ligesom vi gjorde sidste gang. Og det er et new XML HTTP request. Sådan. Så har vi oprettet objektet, og så skal vi arbejde med det objekt. Og det første vi gør, det er, at vi laver en onReady state change på den. Fordi vi skal holde øje med, om der sker noget nyt med objektet. Hvis der gør, så kører vi den her funktion hver gang. Så hver gang der er en ændring i onReady state change, så eller on state change. Ready state on, hver gang der er en ændring i ready state, så vil den køre den her funktion. Så det første vi skal gøre, det er, at vi skal holde øje med, om ready state er lige med 4, fordi så har serveren sagt, alt er godt, jeg har modtaget, jeg har genereret et svar, og jeg er klar med det. Og vi skal spørge på, om status er lige med 200. Kan I huske det her med 404 og sådan nogle ting? Der var 200 også en af dem, og 200, det betyder, at man har fået filen, så browseren har modtaget filen med svaret, som serveren har sagt er sendt. Og de to ting skal vi spørge efter. Så vi starter med at sige, if this ready state er lige med 4, så har serveren genereret et svar til os, og this status er lige med 200, så har vi også fået en fil tilbage fra serveren. Og det betyder, at så kan vi begynde at arbejde med det her svar, vi har fået. Og det vi gerne vil med det er, at vi vil gerne konvertere det til JSON-data og lægge det over en variabel, som vi så kan bruge i en anden funktion bagefter til at tegne de her resultater, vi har fundet. Og når nu vi skal prøve at se, om at de her JSON-data er valide, så kan vi bruge noget, der hedder try-catch, hvor vi simpelthen får koden til at teste, for at se, kan det lade sig gøre det her. Hvis det kan, så gør den det. Hvis den ikke kan, så får vi en mulighed for at få en fejlbesked i stedet for. Så det prøver vi lige at bruge. Vi laver en try her, hvor vi laver vores sædvanlige API-kode fra vores REST API, hvor vi bruger, vi laver et dataobjekt, let data være lige med. Og her tager vi JSON-metoden, JSON parse, hvor vi kigger på det, der kommer tilbage fra API'et, som er et objekt, der hedder this, fordi det er vores XHTTP-objekt. Det vi gerne vil have for det objekt, det er response text. Så det er simpelthen JSON-data i tekstform, som vi konverterer til JSON ved at sige JSON parse på det. Og det lægger vi over i en variabel, der hedder data. Så skulle vi gerne være good to go der. Og hvis det kan lade sig gøre, jamen, så er det fint, så gør vi det. Output result laver vi en ny funktion lige om lidt, hvor vi putter data over i. Sådan. Hvis nu det her det ikke kan lade sig gøre, så kører vi en catch på den. Og vi kan gøre det her. Der er der et keyword, der hedder error, vi kan bruge. Og det her keyword, det er sådan set en tekst med den fejlbesked, der kommer fra systemet. Så lad os prøve at lave et kald til en ny funktion, som vi laver igen lige om lidt. Og den funktion, den der prøver vi accent grav til at pakke den ind i den tekst, vi laver der i. Og den funktion, det bliver bare en funktion, der tager imod noget tekst, en tekststreng, som den så outputter i results med noget HTML omkring og noget klasseværk, der gør, at man kan genkende det som en fejlbesked. Yes, og det vi skal have til at stå der i, det er, at vi ikke kan finde ud af at parse det her JSON, fordi det er det, vi prøver på at try lige her.
Så vi siger error, parsing, JSON, og så skal vi have noget tekst på med en dejlig rød farve, og det får vi, hvis vi siger error msg. Det er en klasse, jeg har lavet i stylesheetet, som giver det en fantastisk rød farve. Så det spanner vi omkring teksten med vores fejl, som vi kan lægge ind sådan her, hvor vi har vores dollartegn krøllet parentekser og en variabel ind i. Så der tager vi simpelthen teksten fra error og lægger ind her. Så det her, det er vores catch på det her system. Det er, at vi sådan bruger error message. Nu har vi hverken output result eller error message endnu, så dem kan vi altså lige tage og oprette, så vi ikke får nogen fejl. Function output result. Vi kan lige godt skrive data, den kan lige godt tage imod med det samme. Og så har vi error message. Det kunne være fint, hvis den tog imod noget tekst, der hedder message. Fint. Det var de to, der. Godt. Hvad skal vi så mere heroppe? Jo. Vi skal ikke mere ind i on ready state. Jo, det skal vi faktisk. Vi vil gerne, hvis nu at vi får en alt okay fra serveren tilbage, men vi faktisk ikke får nogen fil retur, så vil vi egentlig gerne lave en catch på det. Og det kan vi gøre hernede, ved at vi laver en if mere, hvor vi siger if this ready state er lige med 4, og this status er større end 400, så er alt nemlig ikke godt. Hvis status kommer tilbage, og det er mere end 400, så er der noget galt. Så laver vi en error message her, der hedder, den kalder vi an error occurred getting the data, please try again later, eller noget sådan. Så det den her nede den gør, det er, at den får svar tilbage fra serveren om alt er okay, og jeg har genereret svar, men vi får ikke filen. Eller der er noget galt med filen. Filen findes ikke. Godt. Nu hvor vi har lavet on ready state change, så har vi afgjort, hvad der skal ske med vores objekt, når vi har fået svar tilbage. Men vi mangler stadigvæk at få det skrevet adressen på kuverten og få det puttet i postkassen, det her objekt. Så lad os lige prøve at få gjort det. Den hedder open, den der med at få skrevet adressen på, og så er der en mere, der hedder send. Open, der bruger vi metoden get, og vi skal have en URL ind, og vi skal angive, at det skal være asynkront, og det gør vi med true her. Og den her URL her, den skal, det er lidt en djævel. Den står heroppe i toppen af koden, hvor man kan copy-paste den. Det gør vi bare. Men før vi copy-paster den ind, så laver vi lige nogle accent graphs. Og så sætter den ind. Bum. Vi skal have øje med to ting her. Vi skal have SR-limit. Den parameter, der står her. Det er, hvor mange items, vi får tilbage på vores svar. Og det er jo så vores drop-down i koden, den der med 5, 10, 25, 50, 100. Det er tallet derfor, der skal stå her i stedet for 20. Og det tal, det har vi jo heroppe. Her. Show item amount. Det er det, vi skal bruge hernede. Så hvis jeg erstatter de her 20 med dollartegn krøllede parenteser, show item amount, så står der det tal, vi har derfra. Så hvis vi ikke ændrer noget i dropdown, så vil der stå 5. Hvis vi ændrer noget i dropdown, jamen, så vil der komme til at stå, hvad det nu er, vi har ændret det til. Og vi skal selvfølgelig søge på noget. Og det vi søger på, det er search term. Den kan vi tage heroppe fra. Og det skal stå her til sidst. Så dollartegn krøllede parenteser. Og når jeg siger til sidst, så mener jeg selvfølgelig inden accent graph slutter. Så accent graph efter og accent graph før.
Og så ellers hele den her lange smør. Man må gerne lave linjeskift her for at gøre det til at se, men, hvis det er nemmere. Men det er en rimelig lang URL. Jeg lader det lige stå. Ej, jeg beholder linjeskiftene, så kan I se det sådan. Husk, der er komma efter de her to linjer. Lad os prøve at console-log data her i, og så se om der kommer nogle fejl. Når vi søger på noget. Hvis jeg søger på test, så får jeg batch complete, query, search, og der er fem ting i, hvis nu jeg ændrer den her. Og søger på test igen. Så kan vi se batch complete, query, slår den 100, så har den fundet 100 items. Det er perfekt. 25, query, 25 items. Alt er godt. Godt. Få det skrevet ind, som det står her, og test det på samme måde, som jeg lige har gjort. Når det virker, så kan I gå videre. Bare pause nu og få skrevet ind. Husk at kigge i console for at se, om der er fejl der, hvis tingene ikke virker. Det er sådan, man finder fejlene. Godt. Lad os prøve at se. Vi skal have outputtet det her result. Vi kan selvfølgelig også lige skrive den her error message først. Det gør vi lige. Det vi gerne vil have den til at gøre, det er, at vi vil gerne have den til at outputte noget i result-feltet. Det vil sige search result, ID search result. Lad os lige se, hvor det er henne. Hernede. Der skal den skrive noget. Og der skal den skrive det, den har fået ind i message. Så vi starter med at finde det der search result felt. Document, query, selector. Det her ID search result. Og der siger vi simpelthen bare, jamen inder HTML på den. Så sætter vi til at være lige med noget nyt. Og her bruger jeg accent grav igen. Og så skal jeg have den til at sætte et p-tag ind. Og det p-tag, det skal have en klasse. Class lige error msg med stort m, og værdien der skal stå derinde, dollartegn, krøllet parenteser, så kan vi sætte message ind. Så kommer, hvad der derinde står her, tekst, det kommer ind og stå her, i stedet for det her. Så det skulle jo gerne være fint. Og det kan vi selvfølgelig ikke se, at det virker nu, fordi vi får jo ikke nogen fejl. Alt er jo godt. Lad os lige prøve at se, om det i det hele taget er tilfældet først. Yes, ingen fejl. Så vi kan lige prøve at tvinge den til at skrive noget. Error message. Det er fint. Kan vi skrive det her. Sådan. Så skulle den meget gerne skrive, det er fint det her, som om det var en fejl. Det gør den også. Altid. Godt. Få skrevet error message ind, og I er velkommen til at teste den, ligesom jeg lige har gjort. Fint. Vi skal til at outputte et resultat. Det vi har, noget af det vi har i vores objekt her, lad os lige prøve at finde det frem igen. Det er at vi har query, og så har vi search info. Og her står der total hits. Det fortæller os faktisk, hvor mange artikler der er fundet. Kan jeg vide, om der er nogen på mig? Det er der nok ikke. Den påstår, der er 5. Der er alt muligt underligt. Man har ikke været på nettet før, man har søgt på sig selv her.
Så den har fundet fem ting. Det er jo meget fint. Global warming. Det lyder skidt. Nå. Yes. Det vi har her, det er, at vi har Search Info Total Hits 57. Så den har fundet 57 ting. Så hvis jeg skifter den her op til 100, så skulle den meget gerne komme herned og sige, at den har fundet... Ja, den har stadig fundet 57. Jeg ved ikke lige, hvad jeg havde gang i. Så det er fint. Så Search Info Total Hits kan vi bruge til noget. Og lad os lige prøve at se, hvor det er henne. Vores objekt hedder data, og så er vi inde i query, search info, total hits. Så lad os lige prøve at output det. Data, og det var query, og search info, og total hits. Hits. Så prøver jeg lige i stedet for. Søg. Der er nok ikke så meget. Test. Søg. Sådan. Gud, den fandt noget på det andet. Ah, der fandt den ikke noget. Okay. 252.504 hits på test. Det er en mere nu. Kan den blive ved med at finde noget? Nå. Så... Den her kombination kan vi i hvert fald bruge til at skrive i vores HTML, hvor mange artikler vi har fundet. Så det synes jeg da, vi skal gøre. Lad os lige prøve at komme herned. Sådan. Vi skal outputte noget HTML, og der er det smarte, det er at bygge en variabel, som indeholder alt det her HTML, som er vanligt. Og den kalder vi result, som vi sætter til at være lige med, og jeg bruger accent graph for at kunne layoute det. Det jeg gerne vil lave, det er, at jeg vil gerne have en div der, og den skal have et id, som er result count. Og det her result count, den lukker vi lige af, så jeg husker det. Bum. Inde i den div, der skal der stå, hvor mange den har fundet, hvor mange artikler der har fundet. Der. Og det var det, vi havde lige før. Data query search info total hits. Articles found. Showing the first. Og så vil jeg gerne have til at skrive, hvor mange artikler den egentlig viser. Og der tager vi antallet af items, den skal vise. Så show item amount, den sætter vi ind hernede. Show the first $ item amount. Og det er jo en global variabel, så den kan vi nå alle steder fra, fordi den er angivet herude, før funktionerne er der overhovedet, og den ligger uden for alle funktionerne. Den kan vi trække alle steder. Yes. Det var den div. Og så skal vi have den til under det her. Nej, men lad os lige se, om det her det virker først. Test. Enter. Ingenting virker. Fordi at jeg ikke har outputtet den her konstant nogen steder. Fordi jeg er dum. Så lad os lige prøve at gøre det. Det skal vi selvfølgelig have den til at gøre i resultatlisten. Query selector. Der. Og det skal være i search result. Og der siger vi, at inner HTML skal være lige med results. Som er den variabel, vi har oprettet heroppe. Så nu tager vi det, der står her, og putter ind i search result. Så, yes, godt. Den har fundet det her. Men skulle vi ikke lige tage og slukke for den der spinner først? Det var da en god idé. Det gør vi lige. Og der er vi så heldige, at vi har lavet den her funktion heroppe, der hedder set spinner. Så den kan vi egentlig bare bruge hernede. Så siger vi set spinner. Den siger vi false til, fordi vi vil gerne have den til at slukke for den. Nu skulle den meget gerne slukke for spinneren, lige så snart vi giver os til at søge på noget. Test, søg, bum.
Så lige så snart, at den har fundet et resultat og skal tegne det, så slukker den for spinneren. Lige så snart vi giver os til at søge, så viser den spinneren, indtil den har et resultat, som skal vises. Så hvis nu det tager 5 minutter for den om at finde et resultat, så står spinneren der i 5 minutter, og så er spinneren væk bagefter. Men vi skal jo have listet de her 5 resultater her. Og der skal vi jo nok have den til at lave et for loop igennem det array, der er med resultaterne. Men jeg tænker umiddelbart, at vi skal have den til at tegne objekterne under den her result count her. Så lad os få den i gang med det. Og det kan vi gøre ved, at vi bruger den her dollartegn krøllede parenteser ind i Axon Graphs, hvor vi simpelthen bare kalder på funktionen lidt. Og vi laver en ny funktion, der hedder listResults, som får nogle informationer med sig. Den der objektet, lad os lige finde objektet først, inden vi gør det her. Vi laver en console log her. Det skal dele med ikke være derinde. Det gør vi lige her udenfor. Sådan. Console log. Og der tager vi data med ind. Og jeg tænker, at vi tager... Ja, lad os bare tage data med ind. Så skal vi finde ud af, hvor vores array det er henne. Så hvis jeg søger på test, der. Og jeg kigger her. Query. Search. Bum. Så det er inde i data query search, der skal vi ind. Fordi så har vi arrayet herinde. Så hvis jeg søger på, hvis jeg tager data.query.search her, så skulle den meget gerne komme med en liste over dem, i stedet for at vise hele objektet. Det har vi her. Så der er et array lige nu på den adresse der. Så det objekt her, det skal vi bruge til noget. Det skal vi sende med over til den funktion, der skal tegne vores ting for os. Og den funktion, den skal være lige her. Den skal alle tegne det her. Så vi laver list result. Og det data, vi sender med over, det parameter, vi sender med over, det er så data query search. Så nu får den her list result funktion, vi skriver lige om lidt, den får et array med sig over. Den skriver vi så nu. Nu går jeg i hvert fald lige i gang med det her. List result, og jeg kalder den results her i. Så kan vi få den til at console log, hvad den nu får med sig. Sådan. Lad os lige prøve at se, om det her det fungerer. Så skulle den meget gerne console log et array nu. Det gør den også. Fint. Og hvis jeg skifter den her til 50, så er der endnu mere. Den skal jo undefined her, det venter vi lige med at kigge på. List result. Bum, bum, bum. Hvad er det egentlig, den laver der? Det vil jeg vide nu. Den skriver noget, der er noget under. List result. Function list result. Results. Console log. Hvad mangler jeg? Jeg mangler... Skal vi have den her til at return noget? Er det det, den egentlig brokker sig over? Test. Jo. Return test. Og lad os lige se, hvad den så gør. Skal den test, okay. Det er simpelthen fordi, der ikke kommer noget return-objekt med tilbage, når jeg laver det her nummer her, at den skriver undefined. Så det ignorerer vi lige for nu. Så det er okay, at den skriver undefined. Pause på videoen, test det her ind, og så test, at det virker. Den skulle meget gerne skrive undefined dernede, så fungerer det. Så gør I bare det. Fint. Så lad os få det sidste på plads her. Vi skal have den til at liste de her resultater. Og
Jeg tænker, at vi opbygger en strengvariabel, som vi hælder ting i efterhånden, som vi kører. Og den nemmeste måde at gøre det på, det er ved at lave en let, og så kalder vi den items, item list. Sætter den til at være lige med ingenting til at starte med. Så det er bare en tom streng lige nu. Og så laver vi et for loop, der render igennem det array, vi har fået med ind. Så for let i være lige med 0, så længe at i er mindre end results length. Hvis jeg kan stave til results length, så kører vi videre, og vi skal lægge 1 til i hver gang. Sådan, så har vi vores for loop. Og så kan vi jo, for at gøre det nemmere for os selv, fordi vi skal sådan set skrive results kantet parentes 1 en del gang. Så kan vi bare lave en ny variabel her, som vi kalder item, som vi sætter til at være lige med results kantet parentes i. Så har vi forkortet version af det her. Det ser lidt pænere ud, når vi sidder og arbejder med det. Og lad os bare prøve at console log det her, for at se, at det fungerer. Console log item. Test, search. Jeg skifter lige til console. Så kan vi se, at den outputter test, Turing test, der test, test osv. Hvis jeg skifter til 10, så kommer der 10, jeg rydder den lige igen og søger. Sådan, så kommer der 10 af dem. Det er sådan set, det er meget fint. Og hvad gør vi så? Så tager vi og lægger noget til itemlist variablen for hver item vi har. Så itemlist plus lige med Axon Graphs. Og ind i den, jamen der skal vi skal jo have et link at klikke på, så jeg tænker, at vi laver et link med en overskrift og noget tekst ind i. Så det kan vi gøre sådan her. Class lige med article. Så skal det have et target, som vi sætter til at være med blank, sådan at man åbner linket på en ny tab. Det skal have en adresse, den venter vi lige med. Og vi skal have en slutning på det her A-tag. Og ind i A-tagget, der skal vi have et H4. Der. H4 slut. Og vi skal have et P-tag. Godt. Og yes, så lad os få fyldt noget på det her. Den href, der skal være på A-tagget, det er et link til Wikipedia, som er en måde at linke direkte til et artikel ud fra dets page ID. Og hvis vi kigger herover, så kan vi se, at hver af dem her har en page ID, vi kan ramme. hvis jeg kunne ramme den der. Så der står simpelthen et tal her, og den værdi, den kan man bruge i Wikipedia, hvis man har det rigtige link til det. Og det har jeg. Så hvis vi kører https://en.wikipedia.org spørgsmålstegn, fordi nu har vi en parameter, der kommer på, så skal den have parameteren curid, curid, som skal være lige med item page id. Så vil det her link, det vil drøne ind på Wikipedia, og så vil det åbne den artikel, der har det page ID, som vi sender med. Og det skulle meget gerne være den rigtige artikel. I overskriften, der skal vi bruge item title. Så dollartegn item.title. Skal vi ikke lige se, om det her det virker først. Jeg trykker her, og jeg søger test. Undefined. Og det er igen, fordi jeg har glemt at return det her. Så hernede i bunden, der skriver vi return item list. Sådan. Nu skulle der gerne dukke noget op. Test, søg, bum, yes.
Så har vi nogle overskrifter her. Og der er nogle links på. Hvis nu jeg trykker på Turing-test her, så åbner der en ny tab til Turing-test. Brilliant. I kan se, at urlen derinde til, jamen det er jo det, vi har skrevet. Og nummeret, det er så det der artikel i det. Så vi skal lige have, lidt ekstra tekst på hernede. Der er en key, der hedder snippet, som indeholder tekst. Fra som sådan en teaser-tekst til artiklen. Der kan vi sætte ind her. Så det gør vi lige. Dollartegn item.snippet. Og jeg sætter lige et break ind, fordi det kommer til at se pænere ud. Jeg ved godt, vi ikke bruger breaks til layout. Skil mig ud senere. Jeg loader her, søger på test, og bum. Så har vi dem her. Hvis nu jeg siger 100 her i stedet for, så finder den 100 af dem. Og når man nu er i gang med at bladre hernede, så kunne det jo være fint, hvis den skrev, hvad nummer man var ved, så man havde en idé om det. Så lad os lige prøve at kigge på det. Det vil vi gerne have tilføjet, og det gør vi op i title. Hvis vi nu laver sådan en parentes nummer 1, nummer 2, nummer 3, nummer 4, nummer 5 osv., så kan vi bruge... Så kan vi bruge i'et fra forloopet. Det her i. Så kan vi sætte den her. Lige prøve at se, hvordan det ser ud først. Test. Så kan I se, den starter ved 0. Den skal jo helst starte ved 1. Så vi kan bare lægge 1 til ind i koden. Det gør vi lige. Så i plus 1. Sådan der. Lad os se, om det fungerer. Test. Starter den med 1, slutter ved 5. Perfekto. Reload. Jamen det er 1 og 10. Alt er godt. Super. Så yes. Få tastet listresult ind i den her form. Bare pause videoen og gør det nu. Og husk at teste bagefter. Og husk at bruge console log, eller bruge console til at se, om der er nogle fejl derinde. Okay, slut på dagens lektion. I skal lige bruge 5 minutter på at diskutere i gruppen virtuelt, hvad I har lært, hvad var overraskende, hvorfor, hvad kan I bruge det til, I har lært i lektionen, hvad kan I bruge det til i jeres projektarbejde, hvad kan I bruge det til professionelt. Og når I har gjort det, så skal I lige bruge 2 minutter på at skrive det ned, det I har fundet frem til. Og så skal I tilføje jeres ting til arbejdsportfoliet, både den refleksion, I har skrevet, og mine slides, som ikke er ret meget i dag, så never mind med det, og så de filer, I har fra lektionen. Det vil være fint. Good. Sayonara.